Det handler om stemmen. Stemmen, som går lige ind i hjertet. Musik skal komme indenfra. Musik er jo den direkte vej til følelserne. Jeg forventer en lille tår i øjenkrogen. Jeg forventer gåsehud. Alle hårene på kroppen rejser sig. Fordi det her, det er altså bare de allerbedste. Samtlige af dem, der kommer på scenen, de kan synge røven ud af bukserne. Voice, det er programmet, hvor BUC, Line Nystrøm fra Aqua, Sharon Fu fra The Ravenettes, Sten Jørgensen fra Sort Sol, de leder efter Danmarks næste store sangstemme. Det er vildt syret. De fire coaches kan ikke se dig. Vi fire sidder i vores fine røde stole. De sidder med ryggen til deltagerne. Det vil sige, at vi skal lytte på de her stemmer. Uden at se dem. Det er ret grænseoverskridende. Det er den vildeste følelse for alle instinkter i den krop, de vågner. Så trykker jeg. Voice handler ikke om, du har den rigtige charme, eller de rigtige briller, eller det rigtige hår. Det handler udelukkende om én ting. Én ting. Nemlig stemmen. Glæd dig til Voice. Premiere 26. november på TV2.